Det er fint. Åh, lort. Ja. David han er bare her med den. Han gør ikke en skid. Han kan ikke skade en lille musvåge. Ikke en skid. Åh! Oh! Du er da næsten død. Du har da 500, er det ikke? Ja. Det er da også 200 måske. Er det ikke? 200? Er det halv? What? Okay. Hvad roligt, jeg skal nok... Ja. Lord! Nej! David, du er så tæt på at dø. Kan du ikke bare dø? Jo, du var. Jeg kunne one-hitte dig. Nej, du var under 300, det kan jeg da se, David. Ej, du har da 1200 max. Det er da okay. Ja, som max. Jeg skal opgradere noget. This way. Seriøst. Lort. Okay, Rakel, du kører bare. Hvem er det, der lige forlod opkald?